Så gør vi klar til at sætte den gamle græske retorik over på moderne tids produkttekster. Jeg har nogle produkttekster klar, og så har jeg ChatGPT ved hånden, og vi kan få hjælpen fra ChatGPT til ligesom at dygtiggøre os selv i tekstanalyse. Så jeg lægger fra land med at bruge ChatGPT, men jeg vil lade dig vide, at jo mere man træner på det her, desto mindre har man brug for et analyseværktøj til at hjælpe med at finde appellerne. Det kommer sådan lidt i sprogets facon. Det kommer for den erfarne tekstforfatter sådan lidt givet. Starter jeg på følelserne? Starter jeg på logikken? Eller starter jeg på, hvem vi er, hvorfor du skal stole på os? Og det kommer også med erfaringen med tekster, at har man givet den fuld gaspedal et stykke tid, en linje, 2 linjer, 3 linjer, med følelser og meget patos, at man får lyst, sådan indbygget intuition som tekstforfatter, lyst til at drysse med lidt til hjernen, logikken, eller lidt til baggrunden, hvem er det, der taler, hvorfor du skal stole på os. Men lad os kaste os for land der, hvor vi starter. Hvis man ikke har prøvet det her før, så kan man jo lige så godt kaste sig ind i ChatGPT Manation. Jeg har nogle forskellige produkttekster klar her. Jeg trækker vinduet ind. Det er fra Excel-byg. Jeg har sådan set bare googlet haveredskaber, og så har jeg fundet vej her til græstrimmer. Er du også irriteret over græs, som vokser op langs kanterne, hvor det kan være svært at komme til med plæneklipperen? Irritation, en følelse. Den åbner på en følelse. Selvom du har slået resten af græsplænen, stikker der stadig lange græsstrå op rundt om i haven. Stadig en følelse. Græsset bliver højere disse steder, man er hele tiden nødt til at være over det. Følelser. Græstrimmeren kan komme til alle steder og redde dig fra din frustration. En gigantisk bunke patos, kan man sige, er jeg bekendt med, fordi jeg kender tænkningen. Hvis jeg kopierer den over, eller hvis du gør, fordi du ikke helt ved, er det logos, er det patos eller ethos, og du vil træne det og gerne styrke argumentationen i din tekst, så kan du sådan set klistre den ind i ChatGPT, sætte et par, det gør jeg, citationstegn, så ChatGPT ikke bliver i tvivl. Hovsa, jeg skal lige sige, så svarer den bare, ved du hvad, jeg gider ikke engang klippe det her ud. Jeg mangler lige at, det var fordi jeg trykkede enter, jeg mangler lige at stille den et spørgsmål, og det gør jeg på den her måde. Følgende produkttekst vil jeg gerne have analyseret for græske appelformer, logos, patos og ethos. Kan du fremhæve, hvad der er til stede i teksten, og hvor? Hele pointen med det her, den er vigtig, at jeg lige får fat på sammen med dig. Et argument siges at stå bedst, hvis alle fronter er dækket. Ligesom den her tekst, den lå, der har jeg en fornemmelse af, at ChatGPT kommer op i sin analyse, ligesom lidt jeg gjorde hentydet til. Der er fuld smæk på patos, de andre flanker står åbne. Man kunne argumentere for produkttekstens kvalitet, kunne forbedres, hvis man har nogle linjer om ethos. Hvilke mærker er det, vi sælger? Hvad kan de af hestekræfter? Mærker det af ethos, hestekræfter af logos, og sådan bygge teksten sådan lidt mere bred, i stedet for at den bare kører på den der drøm og frustration. Jeg kopierer lige den her formulering med spørgsmål, for den skal jeg bruge på 3 andre tekster lige om lidt, så læg mærke til, at det gjorde jeg, for det er inspiration til dig. Og så har jeg ellers min produkttekst der. Så trykker jeg lige igen. I den givne tekst kan vi identificere forskellige appelformer logos, og så det refererer til brugen af logik og argumenter. For eksempel nævnes det, at græsset vokser op langs kanterne, hvor plæneklipperen ikke kommer til. Det skaber et irriterende problem. Løsningen, der præsenteres, er at bruge en græstrimmer. Det er meget simplificeret logosanalyse, hvis du spørger mig, fordi følelsen irriteret, den er på patosfronten. Patos appellerer til følelser og skaber følelsesmæssigt. Vi hopper herned til, at teksten forsøger at vække følelser, besvær og frustration. Jeg er enig. Troværdighed af læseren. Selvom der ikke er specifikke oplysninger om producenten eller forfatteren i teksten, det er det, jeg mener, udebliver, så kan vi antage, at forfatteren har vide om havepleje og udstyr. Okay, den vil jeg vedgive. Det sidste ChatGPT siger, det er jo, der står Excel bygger op i hjørnet, men vi har ikke noget på herinde under. Hvis man så fortsætter ned i deres univers og klikker en specifik havetrimmer frem, så er der ikke synderlig meget beskrivelser herinde, og det var herinde, at man ligesom kunne sige, okay, her kommer en devalt havetrimmer, og det er herinde, at man kunne, hvis man var produkttekstforfatter, have en naturlig forståelse for, nu bliver vi simpelthen nødt til at steppe op på leverandøren, producenten, og så også på nogle sådan
produktdata, såsom længde og styrke og varighed. Hvad er det på batteri, ser det ud til? Hvor lang tid varer batteriet? Sådan nogle ting kan man argumentere for. Jeg siger ikke, de skal være, man argumenterer for, at står meget smalt. Der er lidt centimeter heroppe, og der er lidt volt, og der er batteri, og der er lader. Så det er jo faktisk uden, ikke? Så samlet set er altså en kort analyse af produkt-tekst-univers. Vi er på kategorisiden. Jeg går lige en tilbage. Det lykkes mig ikke at gå tilbage. Hvorfor vil den ikke reagere på det? Whatever. Og så er det lidt besynderligt snublen i en webshop her. Det lader vi også bare rulle, fordi jeg jo er her helt intuitivt. Hvordan kunne man forbedre det her? Nu skal vi ikke se ind på, at jeg ikke kunne gå back på en knap, men vi i tekstuniverset har høj pathos appel, og vi har en rimelig tynd flanke af logos og ethos, altså afsenderen, bortset fra Excel-byg i hjørnet. Hvis jeg så egentlig, og det er egentlig min mission, det er at prøve at gentage det her flere gange over for dig. Følgende produkttekst vil jeg gerne analysere. Det var den tekst, jeg havde i min copy-paste. Så sætter vi en anden produkttekst. Jeg har den her fra Nice her. En hårtørrer. Nigma Styling The Hair Dryer. Utrolig effektiv og kraftfuld. Hvis du spørger mig, så er der et snært af logos der. Sort design med rose gold detaljer, hvilket gør, den egner sig perfekt til dig, der ikke blot ønsker stylingredskaber i høj kvalitet, men også et godt udseende. Sådan lidt pathos, men den kan indstilles i 3 varme- og blæsestyrker. Nu går der logos i den igen. Det er da påfaldende, at haveudstyr står i pathos, og at hårprodukter, altså det er jo så udstyr, ikke et produkt til at putte i håret, men udstyr til styling, at det er i mindre grad pathos og i højere grad logos. Sådan more or less. Du kan træne din evne til at kunne se det her ved at trække det over i ChatGPT. Jeg står lige og er lidt i tvivl, om jeg skal give den hele den liste der bullet points. Jeg tror, jeg for simpliciteten lad være, fordi vi ikke skal sætte ChatGPT på for store prøver her, mens at vi er på videooptagelse. Mest af alt skal du altså lægge mærke til, hvad jeg gør, og så skal du prøve med dit eget, og så styre hen mod vurderingen af, har jeg dækket min logos, har jeg dækket min pathos, har jeg dækket min ethos. I den givende tekst kan vi også identificere appelformer. Logos bruges til at præsentere. Du får også gentaget det her. Altså til sidst sidder det sgu fast. Hvad er det nu logos er? Den fortæller dig det jo, inden den går i gang. Ikke? Så det står ligesom her. Føntøren bliver beskrevet, den er effektiv og kraftfuld, den har en motor, det er konkret, det er en målbar egenskab. Derudover nævnes de forskellige indstillingsmuligheder. Jo flere gange du gør det her, desto stærkere bliver du trænet i, hvad hører til hvilken kategori. Og jeg styrer hele tiden hen mod målet. Det siges og vides gennem 1000 års erfaring, at et argument står godt, når alle flanker er dækket, og det er et argument, det er ikke en politisk tale, men det er et argument om at købe føntørren. Det er lidt det samme som at overbevise mennesker om noget, nemlig i det her tilfælde så at købe et produkt. I teksten bruges pathos til at appellere til læserens ønsker om kvalitet og æstetik. Ja, æstetikken, det var rose gold detaljen. Det står der. Stilfuld. Fremhæves, hvordan føntøren kan fremhæve ens bevægelser i håret på smukkeste vis. Det er noget, jeg ikke har læst, men det er der også. De nævner ikke noget om Nigma, det er noget, jeg ikke kan se så meget i hvert fald, men vi skal ligesom tage for givet, at Nigma Styling, det kan forbrugeren godt videre godt. Det skal du tage med for den her video. Hvis du har produkttekster, hvor du siger, at det er mærket Nigma, det er op til dig at vurdere, om målgruppen overhovedet kender Nigma. Hvis ikke Nigma er brandet som et kvalitetsmærke, så kunne du lige så godt sige Wish, eller sige Runner, for at nævne et dårligt tøjmærke fra da jeg var barn, eller Denon inden for musikprodukter, en forstærker fra Denon, det er altså ikke super godt. Det kan man købe i Bilka, ikke? Så det nytter ikke noget at bruge mærket, som om, så kan alle regne ud, det er godt, hvis det er, mærket ikke er kendt for at være god kvalitet. Så må man med sin tekst gå en anden vej. Det er et sted, hvor jeg kunne pege på, hvordan den her, den kunne man kan sige, kigges på og måske forbedres. Jeg står ikke og skyder andre menneskers tekster ned i den her video. Jeg viser rent og blot bare metoden forbundet med det her. Jeg tager lige for en tredje gang mit eget spørgsmål, for jeg vil stille det igen og vil ikke taste det, mens du kigger på. Så vi sætter det herned, enter med shift, så ikke den går i gang. Sætter et citationstegn, og så henter jeg en produkttekst fra en fjernstyret bil. Vi tager lidt noget legetøj. Træd ind i en verden
fart og spænding med Flamethrower. Jeg håber, at du allerede på det her tidspunkt er klar på første linje er patos, der er følelser, der er fart og spænding med Flamethrower. En flot fjernstyret bil, designet til den yngre generations, og så en børnevenlig controller. Jeg prøver at se, trækker den helt ned til, fordi når specifikationer kommer, så er det altså tit, at det er en bullet point liste af logos. Lad os prøve at se, og det ved vi godt. Det er derfor, jeg ikke har så travlt med at få det med over. Det ved øjnene, der læser også. En forbruger læser ind i den her tekst og skimmer måske lidt, og skimmer og falder ned til bullet pointsene og hopper ud af bullet pointsene, fordi det tit er sådan nogle meget logosorienterede. Hvis ikke man føler sig overbevist på det her tidspunkt endnu, og så er det kun dem, der lige vil vide, hvor meget radiosystemets megahertz kører på, der gider at læse den her, ellers vil de ikke. Det er fint at putte den ned i bunden. Det er det sidste, man tager med til, man kan sige, feinsmækkerne, der lige skal have nogle specifications på produktet. Den gør det så igen, og for at spare dig for al den her oplæsning, så er det, jeg kan lade den stå, så kan du eventuelt trykke pause på videoen og læse selv, men jeg skal tale, mens jeg læser op, og jeg skal markere med mus, så jeg falder stille og roligt ud af den der. For så at slutte den her video og sige, det er sådan, jeg i min hverdag, jeg ved andre gør det, anvender ChatGPT til produkttekster. Vi har nu gået af den græske vej, den klassiske, og den, der hører til i retorikkens verden, men vi mangler måske bare lige at gå den anden vej også, det vil jeg gøre i næste video, nemlig at flyve ind fra QVB ChatGPT lige på om at lave en produkttekst om et produkt, hvor vi giver den nogle detaljer. Man kan jo altså også bede ChatGPT om at lave 10 forskellige. ChatGPT er en dejlig ven, bliver aldrig træt af at få ordre, og bliver heller ikke træt af at lave meget af det samme. Så kan vi jo bede ChatGPT om at hjælpe os der. Det vender jeg lige tilbage til i næste video, så du har 2 indfaldsvinkler til, hvordan du kan bruge kunstig intelligens til at lave produkttekster. Men all for now i den her video, så det ligesom er skilt ad. Vi ses i den næste.